Himmelske Far, tak fordi vi bare må invitere dig til at være med. Også nu her efter lovsang. Tak fordi vi har stået i dit nærvær og sunget til dig. Og tak fordi at vi bare må vende hjerterne til dig nu og lytte efter, hvad du har til os. Hvad som jeg og vi hver især skal tage med hjem herfra. Amen. Jeg har simpelthen glædet mig til at komme i dag, og nu skal jeg se, om nu har jeg lagt den der et sted. Det er fantastisk, Carsten, han er hurtigere end mig dernede. Vi skal snakke om Ester, og det kan godt være, og det er også lidt småt og alt muligt. Jeg ved ikke, hvor stor jeres PowerPoint er, så vi prøver. Jeg skal nok læse højt, så I kan se. Esters bog har lagt på mit hjerte, og det har vi hørt fortolket på mange måder, sandsynligvis igennem årene. Men der er nogle ting, som har sprunget mig i øjnene, og selvfølgelig har I også hørt lidt om min rejse nu, og jeg er selvfølgelig også lidt farvet af, hvad jeg har oplevet. Men det, som jeg synes er fantastisk, det er, at det faktisk er en historie, som har fulgt mig altid. Fordi at som barn, så synes jeg jo bare, at det her med Ester, det var en kvinde, det var en, man kunne spejle sig i, der var noget med nogle flotte kjoler og alle de her ting. Så man blev hurtigt grebet af historien, og hun var hovedpersonen, og hun reddede jo dagen. Så det var meget nemt at blive lidt forelsket i Ester som barn, og høre de her skønne historier. Og det er noget af det, Bibelen kan, for den kan give os nogle mennesker at spejle os i. Og der er ikke nogen af dem, der er perfekte, så det er lige præcis sådan, som det skal være, fordi så kan vi se, hvordan vi skal kunne arbejde sammen med Gud, fordi han godt kan sammen med sådan nogen som os. Det, som vi skal, nu skal jeg lige prøve at trykke fremad her, så står det lidt større. De 3 ting, som jeg har tænkt, at skal være mine nøglepunkter i dag, det er hendes kald, hendes mod i fællesskabet, og så den autoritet, som Gud har givet hende. Både Gud og i den her historie også lidt kongen. Så det er det, vi ligesom skal dykke ned i. Men jeg fortæller, det er småt, det kan I ikke se. Jeg fortæller historien. Beklager. Det her det er bare lige sådan en outline på historien om Ester, fordi det er 10 kapitler, og jeg tror ikke, vi har så lang tid alligevel, så jeg læser den ikke højt for jer. Men for lige at rende den igennem, så har vi Ester. Hun er et forældreløst barn, som bliver taget ind af sin onkel, og som er hendes plejefar nu. Og det er sådan, at Ester, hun bliver dronning. Det gør hun, fordi at den daværende dronning gør oprør mod sin konge, og så skal han finde en ny. Og det leder så ind i sådan en forberedelsesproces. I kan godt se, det har vi hørt lidt om allerede, da jeg fortalte før, at der var et kald, og så var der en forberedelse. Hun skal gøres klar, så hun kan blive udvalgt af kongen. Det bliver hun, og hun bliver dronning Ester. Og så sker krisen jo simpelthen, at der er en rådgiver for kongen, som vil have, at han skal vises respekt. Men Esters plejefar vil ikke bukke for ham, og han udtænker en plan og siger, jeg skal have ham ned med nakken, og det er meget dramatisk, og han siger, jamen ved du hvad, jeg har udtænkt en plan, vi laver en galge, og han skal slås ihjel. Og da han kommer op til kongen, så siger kongen, hey, der er en, der har gjort noget godt for mig, hvordan tror du, hvordan skal jeg glæde ham, hvordan skal jeg ære ham? Og han tror det er om ham, og han finder jo på alt, hvad han kan finde på, hvad han gerne selv vil. Men det er ikke ham, det er faktisk hans ærkefjende, og det gør ham bare endnu mere vred og endnu mere ydmyget, så han planlægger faktisk, at han skal have et dekret igennem, at alle jøderne skal slås ihjel. Og det bliver godkendt. Det går ikke hverken værre eller bedre. Og Mordecai, hendes plejefar, siger til Ester, Ester, du bliver nødt til at gøre noget. Nu har du et mandat. Du har et talerør her. Du bliver nødt til at gøre noget. Og Ester, hun er bange, og hun siger, prøv lige at høre, jeg bliver slået ihjel. Men så siger hun, I må bede for mig. Det siger hun ikke her. Hun siger, I må faste for mig. Og hendes folk står med hende, og hun går ind til kongen, og hun finder noget fra hans blik, og hun får i sidste ende reddet sit folk.
Det er sådan, at i den her dialog mellem Mordecai og Ester, så siger han til hende, da hun siger, jeg tør ikke. Så siger han, hvem ved, om du er sat her for en tid som denne? Og det er simpelthen det første sted, jeg lige vil holde en pause i historien. Fordi at i en tid som denne kan betyde mange ting. Fordi at der er også en tid som denne for os. Tiden som denne for Ester, det var den her krig og det her dekret omkring udryddelse af hendes folk. Men hvad er det for en tid, vi er sat i? Nogle ting, det er i vores personlige liv, og der kan vi blive ramt, og der er nogle ting, som vi er kaldet til, at vi skal gøre i den cirkel, vi er tæt på. Der er nogle ting, vi er kaldet til at gøre i det land, vi er sat i. Der er nogle ting, som er i den store verden. Men der ligger et kald på vores hjerter. Og noget af det, som... det er så småt igen, beklager. Men jeg ved ikke, om I kan se det. Det er simpelthen en overskrift fra Jyllandsposten fra efteråret. Fordi en tid som denne, som vi har snakket meget om i den sidste måneds tid, det er, hvor meget der sker i vores medier omkring kristendommen i Danmark. Og jeg synes, det var lidt spændende at se, at bare i efteråret, jeg tror altså ikke, vi er længere tilbage i november, at der stod i Jyllandsposten, kristendommen forvitrer i Danmark, men folkekirken, medierne og danskerne er ligeglade. Det synes jeg godt nok var trist at læse. Det var et debatindlæg af en antropolog, som skrev, at han havde meldt sig ud af folkekirken, og folkekirken var ligeglad. Der var ikke nogen, der havde sagt, hey, skulle vi tage en snak? Skulle vi gøre et eller andet? Og han sagde, og han dragede alt muligt ind og sagde, prøv at høre, der er faktisk ingen steder, hvor jeg føler mig set, og det er simpelthen ikke relevant for danskerne mere. Men så, hvis I har læst i medierne de sidste uger, så står det lidt anderledes. Fordi der står, måling, unge er mere religiøse end deres forældre. Så står der, at det er intet mindre end Jesu genkomst. Hvorfor tror så mange unge i Vesten pludselig på ham igen? Kristendommen gør et overraskende comeback hos kendte som almindelige. Hvorfor? Og engang forlod det, at sekulariseringen og afkristningen af samfundet ikke kunne standses, men nu er Gud tilbage. Hvad sker der lige for det? Er det ikke skønt? Jeg synes, det er helt vildt, at inden for den sidste måned, så er der sket så meget i forhold til, hvad vi så i november. Og det er jo selvfølgelig også en lille reference til den her rejse, jeg har været på, at vi oplever et kald i vores tid, og vi oplever også et kald til at handle på det. Det her, det var min tid, men Esters tid, den var en anden. Og faktisk så læste vi jo lige i medierne, jeg hørte også, der var en, der bad nu her. Ester, hun blev jo dronning af Persien, og Persien, det er Iran. Og Iran og jøderne, de er stadigvæk oppe på toppen, så der er stadigvæk krig, og det er stadigvæk svært. Så det er ikke et sted, hvor vi skal stoppe med at bede. Det er ikke et sted, hvor vi bare skal sige, ej, hvor er det fantastisk, at det går godt i Danmark. Det er fantastisk, det går godt i Danmark, men det er mere et spørgsmål om, at vi skal være opmærksom på den tid, vi er i, og hvad vores formål er i den tid, og med det kald, som vi har fået lagt på hjertet. Det er godt nok småt igen. Jeg har det heldigvis stående her. Der står i kapitel 4, 1-3 i Esters bog. Da Mordecai fik at vide, hvad der var sket, så flængede han sine klæder. Han klædte sig i sæk og aske og gik rundt i byen og skreg højt og bittert. Han standsede foran kongens port, for det var ikke tilladt nogen, der var klædt i sæk, at komme i kongens port. Og hver enkelt provins, hvor kongens ord og lov var nået frem, blev der stor sorg blandt jøderne med faste, gråd og klage. Mange lå i sæk og aske. Det her, det var bare noget, der var nødt til at blive handlet på, fordi det ramte dem jo. Det ramte dem ligesom, at hvis det var modsat vej, at vi sagde, ej, kristendommen, den er bare forvitret. Hvis det var den sidste melding, vi havde fået, så var det også et spørgsmål om, at vi skulle sparkes ud og gøre noget. Men her, der klør de sig i sæk og aske, fordi det er nu, der skal ske noget. Og hvis vi... Den har jeg ikke været på. Hvis vi læser bare lidt mere af det første skriftsted, jeg læste fra 4.14, der siger Mordecai faktisk i hele teksten, for hvis du tier i denne situation, vil der komme hjælp og redning til jøderne andet steds fra, men du og dit fædrene hus vil gå til grunde.
Og hvem ved, om ikke det var med henblik på denne situation, at du opnåede kongelig værdighed. Au, så fik vi lige konteksten med. Vi bliver nødt til at gøre noget. Det var ikke kun et spørgsmål om, at det var en situation som denne, men der sker faktisk også noget. Gud skal nok handle, også selvom vi ikke gør. Israel er ikke, jøderne er ikke afhængige af mig, men hvis hvis Guds kald er på mit liv om, at det er mig, der skal gøre noget, så bliver jeg nødt til at gøre noget. Fordi ellers, så stjæler det fra mig. Det er mig, der går glip af noget, fordi jeg ikke stiller mig til rådighed for Gud. Og jeg kan godt forstå, hvis Esther hun har været bange. Fordi at i hendes situation, så blev hun jo slået ihjel, hvis ikke kongen tog hende til noget, når hun gik ind foran hans trone. Og det kræver jo mod. Og vi kan godt sige her på afstand og sige, jamen okay Esther, prøv lige at tænke dig om, fordi hvis du bliver slået ihjel af kongen, fordi du går ind og beder om forbøn for dit folk, og dit folk bliver slået ihjel, men ellers så bliver du jo slået ihjel sammen med dit folk, så hvad er problemet? Men sådan menneskeligt set, så kræver det jo bare helt vildt meget mod. Og mod, det kræver fællesskab, det kræver forberedelse, det kræver forbøn. Mod kan man godt sådan klemme ud i mindre portioner. Men det her, det krævede ikke en mindre portion mod. Det krævede en stor portion mod, så Esther sagde, gå i forbøn for mig, fast med mig, så går mig og mine piger også ind og faster, fordi det her, det er en kæmpe, kæmpe udfordring. Det er en kæmpe, kæmpe opgave, jeg er blevet kaldet til at løse. Og jeg tror ikke, Esther, hun er ikke den eneste her, der har været på mission for Gud. Der er jo mange før, der er mange efter, der er også en del af os lige nu, som oplever at være kaldet til noget, og være på mission for Gud. Og man kan sige, det kræver så meget af vores menneskelige fornuft at acceptere at gå ind i en opgave, hvor man med sin logik godt ved, jeg kan ikke klare det selv. Det er der jo ikke nogen af os, der synes, det er fedt at sige ja til noget, og vide, at jeg har ikke kompetencerne, men det skal jeg. Og så acceptere og ydmyge sig selv og sige, Gud, jeg har brug for dig. Og nogle gange, så er vi så tæt på Gud, at vi siger, ej, det er jo ikke en ydmygelse. Men det betyder ikke, at vi i vores menneskelighed ikke godt kan synes, det er svært alligevel. Fordi nogle gange, så er der bare sådan en tryghed i at tænke, ej, jeg kan selv. Hvis Gud nu holder fri, hvis han har travlt et andet sted, så kan jeg selv. Men det er ikke det, vi skal, fordi det Gud kalder os til. Det har han brug for vores hjælp til. Han er ikke afhængig af den. Esther, hun gennemgik en 12 måneders skønhedskur. De skrev altså, at hun var smuk i forvejen. Men hun gennemgik en masse forberedelse. Hun brugte noget tid og sagde, Gud, jeg ved ikke, hvad det er for en opgave, men den kommer senere. Hun får opgaven. Der bliver en stor ting, som bliver hendes kald til at løse. Men hun har ikke fået den endnu. Men for at komme derhen, hvor hun får det mandat til at kunne gøre en forskel, så skal hun igennem nogle prøvelser. Eller kurbade. Det er jo da en luksusforberedelse, var. Og have nogen, der passer på en, og ikke smører en ind i creme, og jeg skal komme efter dig. Det lyder da dejligt, men der er en forberedelse i det. Og man kan sige, jeg ved ikke, om I har hørt det her udtryk, og siger, Gud kalder ikke de udrustede, men han udruster de kaldede. Så jeg synes, det er så betryggende at vide, at hvis Gud lægger et kald på mit liv, så skal han nok give mig det, der skal bruges. Og han sætter mennesker omkring mig. Han sætter i hendes tilfælde, så er der en Mordecai, som opmuntrer hende, formaner hende og hjælper hende, og er en åndelig far for hende. Der er en harems bestyrer, som sørger for en haremsvogter, Haggai, som giver hende særlig opmærksomhed og siger, hey, jeg kan se, der er noget ved dig, og jeg tror på, at jeg skal give dig særlig behandling, fordi der skal ske noget med dig.
Der er nogle mennesker i vores liv. Der er et fællesskab omkring os. Og når Esther hun siger, ej, jeg har brug for, at I faster med mig, så er det fordi, hun kender betydningen af det fællesskab omkring hende. Og den her forberedelse og den her forbøn, det også kræver. Og så den, der er lidt svær nogle gange. I hvert fald, synes jeg. Fordi, at hvis man har mandatet, og hvis man har kaldet, så har man autoriteten. Vi mødte en Esther før, der var bange, men hun tog en beslutning, og hun sørgede for åndelig dækning, hun sørgede for forbøn. Og et af de skift, jeg læser, når jeg læser historien her, det er, jeg læser om en Esther, som er en forældet jødisk pige. Og pludselig, så er hun en dronning. Også i sin karakter. Og det er næsten det, der er mest fantastisk ved det. Jeg ved ikke, om I har set, og igen, jeg har piger og prinsesser og ting og sager, det fylder jo hjemme ved os, ikke? Jeg ved ikke, om I har set vores dronning Mary. Billeder fra før hun blev prinsesse. Eller den engelske prinsesse Catherine, før hun blev prinsesse. De var jo almindelige piger. De var jo ligesom alle, jeg var lige ved at sige dig og mig, eller naboens pige, eller hvad ved jeg. Men pludselig, så kom de ind i en anden verden. De fik en opgave, og nu skulle de lære. De havde også en forberedelsestid. De skulle lære, hvordan etiketten var. De skulle lære, hvordan man opførte sig. Men at se, hvordan at de går ind i en opgave og tager deres mandat og tager deres autoritet. Det er det, jeg synes, der er smukt ved det. Fordi det giver noget. Det giver noget at kunne se en karakter. Og det kan man ved Esther. Når man læser den her historie, så ser man et skift i hendes karakter. Og hvis vi læser videre fra kapitel 5, vers 1-2, så står der, på den 3. dag tog Esther sine kongelige klæder på og trådte ind i den indre forgård i kongens palads, lige foran kongens sal. Da kongen så dronning Esther stå i forgården, fik hun velvilje for hans øjne. Han rakte guldsceptret ud, som han havde i hånden, og så gik Esther hen og rørte ved spidsen af sceptret. Esther, hun iklæder sig sin autoritet. Hun tager sine kongelige klæder på, og hun træder frem med mod. Det mod, som hun har fået med af Gud og sit folk i ryggen. Og selvom det var livsfarligt for hende, det her med at gå ind til kongen uden at være blevet kaldt på, så har hun brugt sin gudgivende position og sit mod til at gøre det, og hun blev mødt med noget og fik adgang. Og det er altså autoritet i funktion. Jeg kan også godt sige, at nogle gange så tænker jeg, jeg er ved at dø af skræk over at skulle gøre et eller andet. Og så tager jeg et eller andet stort, puff-agtigt på, og så tænker jeg, nu ved jeg, at folk bliver nødt til at kigge på mig, og så kan jeg ikke gemme mig, og så er det sådan der. Det er der også lidt psykologi i. Men ved I hvad, nogle gange, så er det sådan lige at iklæde sig og sige, hey, jeg har fået en kongelig autoritet. Og den bliver vi nødt til at bære med os i vores kald, fordi hvad er kaldet ellers? Når vi læser historien, så mødes vi af den her autoritet flere gange. Og jeg tænkte sådan lidt over, hvad er det, vi lærer af det her? Jeg læser, at når autoritetet er givet til en tid og et formål, det kan godt være, at vi har et kald, som ligger over vores liv, at vi skal gøre noget, som er hele vores liv. Men nogle gange, så er det også for en tid. Men Gud har lagt kaldet i os. Men det kræver nogle gange mod. Og det kræver, at man er situationen bevidst. Og det kræver, at man er bevidst om man skal aktivere sit netværk, aktivere sine åndelige forældre, aktivere sin kirke, aktivere sine forbedere. Men Esther, hun lærer os også, hvordan at autoriteten den kan tale for andre, som er svagere. Og autoriteten også gælder inden for kongen, at vi får lov til at sige noget.
og vi får lov til at handle på delegation af kongen. Og den her skønne kompleksitet, der er i det, den synes jeg jo, vi har hørt et andet sted før. Fordi vi er ikke kun i Esters bog, vi har også autoritet i Kristus. Og der står i Hebræerbrevet 4:16, lad os derfor med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde nåde til hjælp i rette tid. Ligesom Ester, hun trådte ind for kongens trone og fandt nåde og talte med frimodighed og bad om barmhjertighed, så kan vi ved Kristus træde ind for Guds trone, også på vegne af andre, men også træde ud i det kald, han lægger. Og nogle gange, så skal vi træde ind for hans trone og sige, Gud, jeg ved, jeg har autoritet i dig. Mind mig lige om det, jeg skal lige røre ved dit scepter. Og så har jeg lige en ekstra ting med, for jeg synes nogle gange, det kan godt være, at jeg allerede har nævnt det lidt med at tage en trøje på, hvor jeg bliver set, men nogle gange så tænker jeg, jeg kan ikke lide at være hovedpersonen. Er det virkelig det, jeg skal? Jamen, jeg har kaldet, jeg har mandatet, jeg har autoriteten, men Gud, er det virkelig mig? Skal jeg ikke kunne mærke mig selv i det? Det kan også være, at nogle gange så har jeg tænkt, men jeg er jo bare en træt mor med 3 børn. Der har været tidspunkter i mit liv, der er forskellige sæsoner i livet, hvor man oplever, at det er nu. Jeg ved, Michael han talte en lille smule omkring det her tidevand, som vi har haft lidt fokus på hjemme i vores kirke. Hvordan at tiden lige nu er kristendommen, der skyller Guds ånd. Håbet, der skyller ind over Danmark, hvor vi mærker, hvordan det spirer, og vi skal gribe det. Og på samme måde, så kan vi mærke i vores liv en gang imellem, at det er tørt, og så kan vi mærke, at nogle gange, så kommer tidevandet. Og der er sæsoner i vores liv, og der er nogle gange, hvor vi bare tænker, yes, jeg vil gerne stå på scenen, det er okay med at være hovedperson i mit eget liv. Og der er nogle gange, hvor man tænker, jeg kunne godt lige tænke mig at stå lidt bagved. Og det er ikke fordi, jeg siger, at mit mandat er væk. Det er ikke fordi, mit kald er væk, det er ikke fordi, min autoritet er væk. Men hvis vi læser om Mordecai, så står han faktisk lidt i baggrunden. Og jeg synes, at det er noget af det, der er så fint. Fordi det er faktisk ham, der slutter ballet. Han behøver ikke at stå foran, men han har et klart mandat. Han har en klar autoritet. Det er ikke ham, der har alle de flotte kjoler og alt glimmerne. Det er ikke ham, der nødvendigvis lige skal være forsiden på medierne. Men ved I hvad? Der er også nogen, der skal være dem, som er rugbrødet. Dem, der har en connection til Gud, der er så stærk, så han kan sige, jeg ser kaldet i dit liv. Jeg kender kaldet i mit liv, men jeg ser det også for dig. Og jeg beder for dig, jeg står med dig, og jeg opmuntrer dig og formaner dig, ligesom en åndelig far skal gøre. Der står omkring ham her, faktisk hele kapitel 10, det er omkring Mordecai. Men der står fra vers 2-3, og alle hans, og det er altså kongens, offentlig kendte bedrift og heltegerninger, såvel som den nøjagtige beretning om Mordecais storhed, hvortil kongen havde ophøjet ham, står jo i Medien og Persiens krønike. For Mordecai var nummer 2 efter kongen Ahasversus, og han var en stor mand blandt jøderne og elsket af alle sine landsmænd. Han tilstræbte lykke for sit folk og talte til gavn for hele efterslægten. Er det ikke skønt? Prøv lige at tænke, at der er nogen, der bliver skrevet sådan om, både i Esters bog, men også i Persiens og Mediens krønike. Hans indflydelse, sandsynligvis også Ester, hun er nok også nævnt, men der står om den her mand, som faktisk bare var lydig mod Gud, at hans indflydelse,
den var så stor, at han fik en plads i krøniken. Og der står, at han var elsket af sin landsmand, og han tilstræbte lykke for sit folk og tale til gavn for slægten. Wow. Han var lyttende i den tid, han var i, og han formidlede den her indflydelse, og han handlede med autoritet. Og det har bare en enorm betydning. Det øjeblik, du forstår at træde ind i Guds formål. Ja. Så nu her, i slutningen af min prædiken, så de 3 ting, som jeg nævnte fra starten af. Du er skabt til en tid som denne, men det kræver fællesskab, det kræver forbøn, det kræver forberedelse. Og det kræver, at vi forstår den her autoritet, som vi også har fået. Og det gjorde helt ondt i mig, når jeg tænker på, hvor mange der er kaldet, men ikke forstår, hvad for en autoritet vi må gå ind i vores kald med. Jeg har selv været ramt af det. Jeg har selv siddet på bagerste række og tænkt, Gud, jeg ved, du har kaldet mig, men jeg er bare mig. Og man skal komme dertil, for man forstår at gå ind i det med den autoritet, som Kristus allerede har købt os. Jeg vil gerne slutte af med nogle spørgsmål til refleksion, men også gerne lige først bede en bøn. Så det håber jeg er okay. Herre, ligesom Esther, hun blev kaldt ind i en kongelig position for en tid som denne, så er vi som troende blevet givet autoritet i dig. I Kristus, ikke for vores egen skyld, men for at påvirke verden og tale med frimodighed. Jesus. Tak fordi vi må gå i forbøn for vores tid, for vores land, og give os noget her til at kende det, og mod til at handle på det. Amen. De spørgsmål, jeg har skrevet op, nu ved jeg ikke helt, hvordan I plejer at slutte mødet, men jeg tænker, at hvis I vil have noget med hjem at reflektere over, så tænker jeg, at I må tage dem her med hjem. Fordi hvor i dit liv fornemmer du, at du er sat i en tid som denne? Der er nogle gange, hvor vi kan være klar til at træde ud i noget, som Gud har kaldet os til. Der er også nogle gange, hvor vi måske bare skal forberede os på det. Jeg har skrevet, hvornår har du sidst mærket styrken i at stå sammen med andre i forbøn og fællesskab? Jeg synes, det er så skønt at se, at I har de her bønnestunder sammen. Også nu her inden gudstjenesten. Det er så dejligt. Det fællesskab, det giver, og den styrke, man får af hinanden. Men jeg synes også, det er en spændende udfordring nogle gange at inddrage nogle andre i sit kald og sige, hey, jeg står i det her, det er det, der ligger på mit hjerte. Vil I stå sammen med mig i bøn for, at jeg kan gå ud i det? At jeg kan lykkes med Guds hjælp i det? Og han giver mig autoritet til det. Og så det spørgsmål, som jeg synes bare greb mit hjerte så meget. Hvordan ville det se ud, hvis du tog din åndelige autoritet alvorligt i din hverdag? Fordi det tror jeg ikke kun er mig, der har den udfordring. Det tror jeg, vi alle sammen kan kæmpe med. At tage vores åndelige autoritet alvorligt nogle gange. Men vi har fået den. Vi skal bare bruge den. Det kan også være, at der er nogen, du er kaldet til at støtte på deres rejse, ligesom Mordecai. Det er ikke en skam at stille sig i baggrunden. Det er ikke alle, som skal have glimmer og påfærmer. Der er nogen, som bare skal være kæmpe søjler. Og det synes jeg er så fantastisk. Og det er bare noget af det, som gør en forskel ind i eftertiden. Så tag det med hjem og reflekter over.